Jeg er her i dag, fordi at vi er ude for at se en proces, som vi har fulgt med skolen, vores gymnasieklasse. En proces, hvor man ligesom har set fasen fra idé til at blive til et kunstværk. Der skal være en lys her, som bliver måske 6 gange stærkere, og vil dække det hele lidt mere flad. Vi har set alle idéerne, hvor kunstnerne har haft idéerne, hvor de har beskrevet, hvad det skulle blive til, og nu er vi så ude og se, hvad det rent faktisk er blevet til. Og nu er det ikke helt færdigt endnu, men det er næsten færdigt, så vi ser næsten det færdige produkt i dag. Vi har været med i et kunstprojekt, og så er vi her i dag for at se hvad der er, de er kommet frem til på de her 3 måneder, må det være, siden vi var første gang. Især da vi første gang mødtes herude, der fik vi muligheden for, altså vi lavede nogle kreative processer, hvor vi sidder og snakker lidt, og vi kommer med idéer til, hvordan det her samarbejde mellem naturvidenskab og kunst kommer til at se ud. Og vi fik på den måde sådan ligesom et andet indblik i, hvordan det foregår, og hvordan de her værker vil se ud. Vi gav jo også gode idéer, og vi sådan gav dem kritik, konstruktiv kritik om, altså, viser det her værk overhovedet det, de vil vise? Og jeg tror jeg også, de fik meget ud af. Vi fik i hvert fald, altså vi fik jo ud af det, at sådan se, hvordan de arbejdede. Og så kan den der undren bare for hvad er formålet til det her, det kan nogle gange blive tabt, fordi man mener, der bør være et formål. Vi var her første gang, hvor det bare var idéerne og en idéfase, ligesom, hvor vi så, hvad deres idéer var, og hvad de havde tænkt sig, det skulle blive til. Og så var vi så på skolen, hvor vi, ligesom, vi snakkede om det hjemme på gymnasiet, om hvad vi synes om de forskellige idéer. Nu har vi så været ude at se, hvor det ikke er færdigt, men næsten færdigt. Og så ser vi, ligesom, hvad deres idéer er blevet til, og hvordan hele processen er gået med det. Jeg føler helt klart vores stemme ved her, fordi at, altså, man kan virkelig se, at de har taget imod det, vi har sagt til dem, og imod vores idéer med, hvordan vi ligesom vil opleve det som personer. Fordi det er jo nemt at sidde som kunstner og få en idé, måske eller nemt, det er måske så meget sagt, at få en idé, men det er jo ikke sikkert, at det virker på et publikum på samme måde. Og det synes jeg helt klart, det gør, og det synes jeg, at de har fået godt ind, det vi har sagt til dem. Men det er jo sjovt at se udviklingen. Det er sjovt at se, hvordan det rent faktisk kan lade sig gøre, at noget fra papir, fra hjernen, bare en idé, en tanke, pludselig kan blive til et stort produkt, der sådan, vi står inde i et meget stort rum, som pludselig, som da vi så det første gang, bare var en skitse på den her størrelse. Det er sjovt at se udviklingen. Det er sjovt at vide, at det godt kan.